Fed start. Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til den her video her, fordi i dag der skal jeg snakke om den video, jeg har lidt overvejet at tænke på, jeg måske vil lave til min 150 subscribe special, som jeg stadig har, og står stadig fast på, at selvfølgelig skal komme en subscribe special ud. Og derfor så har jeg lidt overvejet at lave sådan en lille bitte video her, som bliver lidt af en anderledes video faktisk. En virkelig, virkelig anderledes video. Den skiller sig virkelig, virkelig på alle måder, tænker I. Det er jo fuldstændig hjernedødt. Men det bliver vildt for sig, fordi i dag, ikke i dag, men på et tidspunkt, når det selvfølgelig den her video kommer ud, og når jeg selvfølgelig har hørt det fra andre, så skal jeg mine venner med på det. Eller en af mine venner, som I nok også har hørt, men som faktisk blev vist på en af mine videoer, hvis det er, han har lyst til. Men selvfølgelig så kommer videoen ud med det. Det er det her en lille sag. Det her, det er Razer Kraken Pro, jeg tager, og nu tænker I, hvad fanden skal du med det? Jo, det må jeg så gætte til. Hvad der kommer til at ske med det? I kan skrive ned i kommentarerne, hvad der kommer til at ske med det. I kan tænke, kommer der en drop-test? Det kan man egentlig godt kalde det, på en måde. Så inden for drop-test, der kan I næsten selv godt regne ud, hvad fanden der bliver til. Så ja, det bliver lidt af en anderledes video. Og virkelig, virkelig meget inden for, altså det skal da så virkelig ud for gaming-relateret. Hvad fanden var det, jeg skulle til at sige? Kæft, det er godt lavet, det der, Crystal. Nej, jeg kommer i tanke om, at det skiller sig virkelig også ud for vlogs og alt den her, som jeg bare laver på kanalen. Det skiller sig både kun bare ud på selve kanalen, fordi jeg har nogensinde lavet sådan en video som den her før, den der kommer ud. Så det bliver vildt, og det bliver fucking fedt, og ja. Så det var egentlig bare lige den her video, den egentlig skulle handle med og handle om. Så gæt, hvad der kommer til at ske med det her headset, som jeg har på i... Ja, godt og vel i 2 år nu. Ja, holdt så bare op med at fungere på grund af, som I kan se, så det virkelig, virkelig usult ud. Og det så faktisk også sådan ud, da jeg havde lavet min, jeg tror faktisk det var min setup for 2014, tror jeg faktisk det var. Og derfor tænker jeg, okay, den her, ikke? Der skal et eller andet ud ved det her. Og eftersom det ikke virker, så... Skal jeg tage jer af og gaver? Men jeg er lidt overvejet at lave en anden slags video ud af det her, fordi jeg synes ikke bare, at det skal være ud, og det er bare skrald. Så eftersom det ikke virker, så synes jeg, at det skal være en video ud af det. Og det synes jeg faktisk også lyder som en fed idé. Så gæt jer til det. Skriv ned i kommentarerne, hvad det skal være nede i kommentaren, og hvad I tænker, det kunne være. Og så må I meget gerne like den her video her, hvis I gerne vil have... Hvad fanden kan jeg sige? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden skulle jeg sige. Jeg skulle til at sige et eller andet med lightning, men det... Bare gør det. Bare gør det. Fordi jo hurtigere I liker den her video her, jo hurtigere kommer videoen ud med det her lille sag her. Så og den kommer virkelig, virkelig hurtigt ud, hvis I begynder at like. Så bare like. Det hjælper mig. Det hjælper jer. Fordi så kommer videoerne hurtigere ud. Det hjælper mig, for at jeg faktisk kan få spredt en video. Og det hjælper jer med at sprede selve videoen. Til at den kommer hurtigere ud. Og det er selvfølgelig mig selv, der skal lave video, men som I måske liker den. Jeg håber i hvert fald, at den der video, som her, der er her, efter jeg nu har lavet den her, hvor jeg siger, at I skal like, så håber jeg selvfølgelig, at I kommer op på mindst 10. Man siger mindst 10, men den kan jeg aldrig nogensinde komme op på de her 10 likes. Så bliver det i hvert fald ret sindssygt. Så like, hvis det er det, jeg har lyst til. Og så kommer der selvfølgelig en anderledes video med det her headset her. Og så må I gætte resten, hvad der kommer til at ske med headsetet. Så tusind tak for det her video her, og ja, hvad synes I om thumbnailene på Borderlands? Det må jeg også gerne like, hvis I godt kunne lide det, fordi de bliver talt med i indtalning af likes, hvis man kan lide sådan, til at videoen den bliver hurtigere ud. Så hvad synes I om den? Enten skriv i kommentarerne, hvad I synes godt om den, eller hvad I synes om den, om det er en god idé, eller om det er sjovt nok, eller... Det er fedt, jeg begyndte at gøre det der med Borderlands-videoerne, eller bare... Jeg begyndte selvfølgelig også at gøre det med mine nuværende videoer, der kommer ud selvfølgelig. Men, hvad synes I om det? Skriv, like, whatever I nu har lyst til. Share videoen, det må jeg også meget gerne med den video, der kommer ud med den her. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses meget snart i næste episode af noget... Jeg skulle tage til Borderlands. Hvad fanden kan jeg kalde den i den her video? 150 subscriber specials. Nej, det gør jeg ikke. 150... Subscriber info, kan man godt kalde det. Det tror jeg, vil kalde den. Det tror jeg faktisk, jeg vil kalde den. Så 150 subscribers har vi nået. Det er en infokanal. Eller det er det ikke, undskyld.
Det er en gaming-relateret kanal med vlogs, gameplays. Så det bliver kanon. Så det kan jeg selv glæde til. Så vi ses meget snart i næste video. Og husk at like, ikke? Husk nu at like, ikke? Like. Yes. Så tusind tak. Vi ses meget snart i næste episode. Og vi ses. Oh.